Endnu en gang rigtig hjertelig velkommen til Naturmagasinet, vores udendørs feature her i Angora by Night. Igen i aften er det selvfølgelig her ved min side, Rolf Engels. Lige præcis. Og Rolf, du er igen i aften klar til at svare på spørgsmål fra vores kære seere. Kanon. Det er du? Jeg er fuldstændig klar, mand. Det lyder godt, for der er nemlig kommet rigtig mange igen. På mail, eller hvad? Ja, på mail, ja. Ja, ja. Men jeg synes lige, vi skal starte et helt andet sted, fordi jeg kan se, at du ser en lille smule anderledes ud i aften. Jamen i dag har jeg iført mig faktisk det der hører til sådan en camouflage-dragt, nemlig hovedbeklædningen. Okay. Og her kan vi altså se, hvordan det er, Rolfes camouflage-dragt virker. Ja, det er imponerende. Godt, kom over og sæt dig igen, kanon! Rolf, fordi vi skal i gang med aftens spørgsmål. Det skal vi nemlig, ja. Ja. Så hvis du gider at holde brillerne lige. Ja. Så skal jeg lige have den der. Skal du have lidt hjælp med den der? Det er som om, jeg skal lige have taget den rigtige vej. Er det første gang, du har den på? Ja, det er det faktisk. Skal jeg hjælpe dig her? Øj! Den sidder sgu godt nok fast. Den er bare, for vi er nødt til at klippe den der, Rolf. Havde du en telefon? Skal jeg lige ringe til Jos? Han har også en dragt her. Det føles som en flodhest i fang. Ja, det er. Det er dit på et kinesisk slot. Vi vil gerne kunne svare på spørgsmål allerede nu. Rolf. Men Rolf har et lille problem med, Rolf. Med sin nej. Her. Nej. Nej, stop. Stop nu. Rolf. Jeg har et spørgsmål. Nej. Ikke mere det nu. Det er faktisk seriøst, det er Jost. Og hvad sagde han så? Ej, Rolf. Du skal ikke sidde og snakke privat snak. Nej, men han har altid lige nu, er det klar. Du er på job. Jeg sidder med en camouflage-dragt fra McClinsky. Årgang 86, den russiske model. Den sibiriske model. Så han var færdig at grine over, at jeg snakker ja, mærkeligt. Men nu skal vi altså i gang, Rolf. Ja. Så enden, så må men du... den sidder fast på mit hoved, for ja, helvede Jost. Så må du klare det med den på, Rolf. Jeg er ude. Ja. Hold op. Rolf, ej. Nu klarer du det med den der på. Ja, det må jeg godt. Hvem har i brillerne? Her er de. Ja. Sådan der. Sådan der. Er du klar? Jeg er faktisk ikke helt oplagt nu efter hele den omgang her. Nej. Kan vi tage en anden gang måske? Det vil være kanon at lige udsætte det. Det er okay. Vi vender tilbage en anden god gang med flere naturspørgsmål, hvor vi rent faktisk vil få svaret på dem. Det tror jeg, vi kan love. Sandsynligvis. Jamen, man kan aldrig love noget naturen, Rune. Nej, det ved jeg godt. Men du kan love, at du vil svare på dem næste gang. Jeg kan love, at jeg vil gøre, hvad jeg vil. Men hvis der lige pludselig kommer noget ind... Det er godt. Det var fanden. Det er mig, der slår dig. Er det dig, der slår mig? Ja, jeg giver dig lige sådan en puff. Nå! Kanon!